Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. Vi er lige gået ned til mega lækkert spot her i Holsted, nede ved OK-tanken. Vi har lige fået, jeg har købt mig noget pizza og noget booster, og Irman har købt sig en kold øl. Det kunne han lige bruge i dag. Det er simpelthen også dejligt vejr, og klokken den er 3 om eftermiddagen eller sådan noget. Så jeg starter lidt sent ud, jeg har sovet længe og redigeret vlog og hygget mig derhjemme. Men nu tænker jeg lige, at jeg skulle have noget mad. Noget at drikke. Og så er det bare super lækre omgivelser der herude. Ved du hvad det vinder mig om det vejr her? Nej, om dengang vi spillede Pokémon. Pokémon! Der var vi også ude i det gode sommervejr. Det er noget med, at der er kommet en ny opdatering med det faktisk, Iman. Jamen det med de der moderne Pokémon, som jeg har noget at gøre med, det gider ikke. Nej, selvfølgelig nok. Jeg kender dem ikke. Men vi vil lige sidde her og hygge med vores drikkelse og mad. Og så håber jeg, at I alle sammen får en fremragende dag. Pavilloner her i vejen, og nu er vi egentlig bare på vej hjem af. Fandme sindssygt vejr udenfor i dag. Jeg ved også, at jeg skal hjem og klippe græs hos de gamle. Det bliver nok en rimelig svedig fornøjelse, må det ikke jeg overlever. Vi er i hvert fald på vej hjem nu, og så skal vi nok bare nyde det gode vejr resten af dagen. Okay folkens, nu skal I høre. Jeg sidder i Irmans bil stadigvæk. Irman er lige at hente nogle ting. Og det der sker, det er, vi har været hjemme hver for sig, spist noget mad. Jeg skulle klippe græs, det har jeg fået gjort. Jeg tænkte lige, at jeg lod være med at filme, fordi det er lidt kedeligt. Nu kommer Irman igen. Han skulle lige hente en jakke. Vi tager til Odense nu for at komme til koncert ved Odense Havn. Det er en meget, meget impulsiv beslutning, vi tog os. Vi sad nede i skuret og hyggede, og så tænkte vi, at vi tager sgu til Odense. Så er vores kammerat Philip også derhen sammen med en anden kammerat. Og så skal vi være hos Philip. Han er lige flyttet derhen sammen med hans kæreste Mina. Så det skal nok blive rigtig fedt. Vi tager til Odense nu. Irman han kører. Og så er der bare fed fest, tror jeg. Yes. Men jeg tror, det er et heldigt princip. Man kan ikke dreje, hvis jeg ikke må være mig selv. Gå rundt og være en anden. Nej, det holder ikke til vel. Det er mit godt liv. Kom på den, du holder af og liv. Jeg var lige også en fed Mercedes. Det er godt ud af en anden uniform. Serie 2 kamp. Jeg har lige mødt nogen, som ser mine videoer. Fed! Er det vlog? Det er vlog! Det er vloggen! Kommer jeg med på YouTube? Fuck, man er high scooter, man. Må jeg komme med? Ja, selvfølgelig. Ej, fedt, man. Skud til Bumper. Derude, ikke? Let's go! Fuck Hades! Så er der cirkus i byen, Johnny Hefti og Jø. Johnny hed jeg bare Jepper. Da havde jeg en hule oppe i trotoppen. Oh, he came out. Let's follow some more.
hjem, vi skal videre. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Så er det klart, du slipper. For jeg rammer med en snak, så er det sagt, du er skat. For min klap, det glipper. Tøjet er der som en snipper. Velkommen til de uvisse hjerner. Vi går rundt i Odenses gader. Faktisk Odense gågade. Ja, ja. Er det korrekt? Jo, det er super. Vi har lige været på McDonald's og spist mad. Det var super lækkert. Var det ikke det, gutter? Det var pisse meget, meget lækkert. Det var dejligt lækkert. 10 ud af 10. Hvad siger du? Det var den mest bedste McD nogensinde. Ja, lige præcis. Det var så godt, at vi skulle gå op en gang til.